Vi er i World Trade Center i Ballerup i dag, og det er med henblik på at fortælle en rigtig god historie fra dansk erhvervsliv fra tilbage i 90'erne, hvor Danmarks historiens største spektakulære erhvervsskandale, den løb af stablen, nemlig sagen om Nordisk Fjers sammenbrud. Så kommer ham der, hovedskurken der, Johannes Wilhelm Lars Petersen. Det er en fantastisk historie. Hvad skete der igennem de mange år? Hvad skete der på de bonede gulve? Og hvad var det, der gjorde, at sagen den endte med i november 1990, at bestyrelsesformanden Johannes Petersen, han begik selvmord. Jeg rejser landet rige rundt og holder de her foredrag om sagen, fordi jeg har beskæftiget mig med den i mere end 30 år, og det hænger sammen med, at jeg har været i koncernen i cirka 5 år, fra årsskiftet 85-86 og frem til Johannes Petersens dødsdag den 18. november 1990. Det gælder jo advokater, det gælder revisorer, det gælder bestyrelsesmedlemmer, det gælder banker, aktionærer og så selvfølgelig også medarbejdere. Og det er jo klart, at så kommer hele det retslige efterspil på cirka 10 år, og så kommer der så en periode efter det, hvor så vi går i gang, om man så må sige, med at få beskrevet historien